Røde pølser og øl er ikke en del af menuen, når man er ret troende muslimer. Det handler ikke bare om, hvad man må spise og drikke. Det kan også skabe problemer, hvis en muslim, der lever efter sharia-lovene, har en sum penge, som hun eller han vil investere. Det er nemlig ikke bare forbudt at modtage renter i banken. Mange af de store danske aktier er nemlig også bandlyst, hvis reglerne skal følges. Men nu er der hjælp på vej fra et dansk firma. Ibrahim El-Faour har aktier. F.L. Smith inden for cementindustrien. Sådan som så mange andre danskere har. Så har jeg valgt at lege lidt med DSV inden for transportindustrien. Men som muslim er det ikke alle aktier, Ibrahim El-Faour kan købe. Det opdagede han for nylig, da han var ved at investere i FCK og Parken. Så skulle jeg lige sikre mig, at det, jeg gør, det er korrekt nu. Og så kontaktede jeg så blandt andet talesmand for Islamisk Trosamfund og spurgte ham, om det var rigtigt, det jeg gjorde. Svaret kom fra vennen Imram Shah her, og det var et nej. Hvis de kun havde med sport at gøre, var det også fint. Men jeg ved, at forskellige fodboldklubber og, firma firmaer, de ligger sig tæt op af, af forskellige former for sponsorering af alkohol og salg af alkohol. Og det kan vi ikke være med til at støtte. Vi tager en hurtig runde i det danske C20 indeks for at se, hvad der er no-go for muslimer, et forsikringsselskab som Tryg Jamen forsikringer i øh, islam øh, inden for sharia-lovgivningen, det er heller ikke øh, tilladt. Danske mange kan vi heller ikke investere i. Det er en, øh, en økonomi, som er rentebaseret. Hvad med Møller Mærsk? Jamen dem vil vi så ikke gå ind og, og støtte op omkring, fordi at, øh, de har med øh, transport af krigsmateriel at gøre. Og for en sharia-praktiserende muslim som Ibrahim el-Faur, er det helt i orden. Når jeg vælger at øh, så selvfølgelig kigger jeg også på, Æh, hvilke afkast det giver mig. Øh, det er jo selvfølgelig også en del af det. Men også fordi at jeg tror på, at hvis det skal, øh, hvis det skal gå hen og blive en succes, så er det også fordi, at øh, jeg gør noget, som, øh, som, øh, som, ikke er, øh, som ikke er i strid med, hvad Guds lov og regler fortæller mig. Derfor spørger han før hver handel islamisk trosamfund til råds, men hjælpen til muslimske aktionærer i tvivl er han nu. Danske Saxo Bank tilbyder fra kontoret i Dubai sharia-godkendte aktier. Vi gør selvfølgelig det her, fordi vi ser et forretningsmæssigt perspektiv i det, og øh, fordi vi synes, det er sjovt. Øh, islamisk bankvirksomhed er en, en relativt ny ting, øh, i kraft af, at øh, det kun eksisterede i 50 år. Derfor er der grobund for en guilty bankforretning, så længe den går hånd i hånd med sharia-lovgivningen. Til gavn for sådan nogen som Ibrahim el Faur. Jeg slipper for, at jeg skal stille alt for mange spørgsmål og være i tvivl om, om, det her er islamisk korrekt eller ej. Kasper Skrøder har det givet gevinst for de islamiske investorer, der har valgt at holde sig til sharia-lovene. Det har det, og grunden til det, det er, at krisen har ramt netop bankaktier og finansaktier, som I også talte om her, ret hårdt. Så hvis man gik ind i krisen med sharia-investeringer, så er man altså kommet noget bedre ud, end hvis man gik ind i den med almindelige investeringer, fordi man er sluppet for de store kursfald i banker. Men det er jo ikke forbeholdt den islamiske trosretning at have særlige regler for investering i Israel. Findes der kosher, jødiske investeringsfonde, som man kan putte sine penge i. Og herhjemme her her stiller vi jo også som borgere ofte ret skrappe etiske krav til vores pensionsopsparinger. For eksempel må de ikke investere i klyngebomber eller hvad det nu måtte være. Så det her med forskellige regler for investeringer findes overalt i verden.